Fra denne påske kan man købe tøj til sine børn med ekstra god samvittighed. Tøjfirmaet Ej Sikkelej er nemlig på gaden med en ny kollektion, hvor overskuddet fra salget af en særlig bodystocking samt en langærmet og en kortærmet t-shirt går til Dansk Flygtningehjælp. Organisationen skal bruge pengene på at bygge skoler til flygtningebørn i det krigshærgede Sydsudan. Og så vil jeg vende mig om mod mine to gæster her, Andreas Kamp, Flygtningehjælpen, Dansk Flygtningehjælp selvfølgelig, og så direktør og designer i Ej Sikkelej, Margit Egeskov. Andreas Kamp, allerførst, hvorfor har I indgået det her samarbejde? Jamen, det har vi jo for at rejse ressourcer til arbejdet i Sudan sammen med en virksomhed, som også mobiliserer noget entusiasme og noget lyst til at give en hånd med. Det er klart, at vi vil gerne samarbejde med danske virksomheder om at støtte flygtninge rundt omkring i verden, og her har vi fokus på børn. Det kan man jo se på produkterne her, at det er et arbejde, som skal give børn mulighed for at gå i skole i Sydsudan, og det er jo super vigtigt. Så hvis vi kan finde lidt fælles værdier og fælles holdninger med en dansk virksomhed omkring det arbejde, så er vi jo vældig glade, så styrker vi vores indsats, og så håber vi også, at virksomheden mærker entusiasmen og får lidt fællesskab med os i forhold til det, vi gør. Margit Egeskov, I tjener som virksomhed tjener I ikke nogen penge på det her, men omvendt må man jo sige, som forretning er I vel sat i verden for at forsøge i hvert fald at tjene penge. Hvad får I ud af det her? Jamen det er korrekt, at vi er sat i verden for at tjene penge, men netop det her projekt, der har vi ikke nogen økonomisk vinding. Vi er interesseret i at støtte op på humanitære opgaver, og det har vi gjort i flere omgange. Det her det er ikke den første gang. Så derfor har vi været glade for at indgå et samarbejde med Dansk Flygtningehjælp omkring et langsigtet projekt, som er genopbygning af skoler i Sudan. Andreas Kamp, du har flere gange tidligere, og nu siger du det så igen, at I vil gerne indgå samarbejde med erhvervslivet. Ja. Er det ikke nok at tjene penge på god gammeldags manér, eller gider danskerne ikke give penge i bøtterne længere? Jamen, jeg tror i virkeligheden, vi kan dele entusiasmen, hvis vi kigger lidt ind i hinandens univers. Jeg har det sådan, jeg vil godt lære lidt forretningssans af erhvervslivet, men jeg håber også, at erhvervslivet godt både vil give en hånd med, men også dele ansvaret lidt for, hvordan verden udvikler sig. Det er jo, der er mange danske virksomheder, som hvis medarbejdere tænker lidt i de her baner, og jeg håber og tror, at man dermed kan ligesom engagere brede dele af dansk erhvervsliv i at påtage sig lidt af det ansvar, som ligger også uden for landets grænser. Margit Egeskov, er det i orden som virksomhed at profilere sig på nødhjælp? Ja, det synes jeg, det er. Jeg synes, det er vigtigt at vise, at udover at vi det dagligt fører cool business forretning, at der har vi også et økonomisk overskud til at donere noget til Dansk Flygtningehjælp. Og også, at vi som firma det hele taget har overskud til at gå igennem sådan et projekt, fordi det er et større maskineri at sætte i gang og få sådan noget her til at køre efter programmet. Hvor effektiv er den her hjælp for sudaneserne? Altså, hvor meget batter det, at man sætter sådan et par tøjmodeller på markedet? Jamen, det er jo meget simpelt, det vi skal lave. Hvis der er nogle børn, der mangler et klasselokale, eller mangler nogle bøger, eller mangler nogle stole at sidde på, så har vi nu ressourcer til at sige, ved I hvad, Ej Sikkelej har mobiliseret nogle penge, så vi kan faktisk give jer det nu. Så det er relativt enkelt, når vi er der i forvejen, og vi har jo vores, kan man sige, maskineri stående i Sydsudan. Det har Ej Sikkelej ikke, så hvis vi lægger kræfterne sammen, så kan de her ressourcer altså blive til en ganske jordnær indsats for børn, der har brug for hjælp til at komme i skole. Det er meget simpelt. Nu må man sige, at Sudan er et land, der i hvert fald i øjeblikket er i orkanens øje, når vi snakker Mohammed-krise. Er det i orden, at vi skal støtte et land, som både boykotter og truer Danmark? Det er i orden, vi støtter de mennesker, som er i nød, jeg vil sige, på grund af de selv samme konflikter. Og det er jo vores fokus. Og jeg tror også, det er forretningslivets fokus at sige, jamen her er det folk i nød, vi hjælper, og så kan vi hjemme privat diskutere Mohammed-krise, hvad vi ellers har lyst til, men i flygtningehjælpen har vi de humanitære behov i fokus, og det vil vi gerne have hjælp til, og det får vi ved den her lejlighed. Det er super flot. Har I idéer, har I planer om at indgå samarbejde med andre virksomheder for at hjælpe andre lande? Det vil vi jo gerne, og dette med at hjælpe, så det virker langsigtet. At man ikke sender et antal 100 stykker beklædning ned og siger, brug det. Det er noget, vi har på vores lager, som vi godt kan undvære. Men indgår et samarbejde, hvor vi lægger kræfterne sammen, og hvor man i virkeligheden benytter vores kompetencer til at skabe en indsats, som virker over mange år. Altså dette, at børn kommer i skole, det har jo suverænt stor betydning for et lands udvikling og for den generation af børns udvikling. Så jeg mener, det her det er et eksempel på super godt samarbejde.
Tak skal I have begge to.